begyndte jeg på Google. Men hvordan lyder den hemmelige opskrift? En af livets store spørgsmål vil vi med jeres hjælp finde et svar på. Det vil betyde meget for os, hvis I vil hjælpe os at finde vejen til et gode. Det eneste, I skal gøre, er at svare på følgende spørgsmål. Der er ikke noget forkert svar, da spørgsmålene er helt subjektive. Hvad er, ifølge dig, med til at skabe rammerne for et godt liv? Hvad kan forværre eller forbedre det? Er det ens for alle, eller er det individuelt, hvad der skal til for at skabe et godt liv? Hvad med i fortiden? Er der forskel på, hvad der skulle til for at gøre en lykkelig dengang, og hvad der skal til for at gøre en lykkelig dag? Hvilken rolle spiller penge i livet? Kan de gøre lykkelig? Kan man være lykkelig uden penge i et samfund præget af penge? Vi anbefaler dig som menneske at tænke over disse spørgsmål. Vi vil være rigtig glade for, hvis du kunne lave en videorespons og dermed svare på spørgsmålene direkte fra dit webcam. Vi er meget spændte på at finde vejen til det gode liv, og jeg håber også, du er interesseret i at finde en løsning. Dette er jagten på det gode liv.